Hej, velkommen til denne video. I dag der har vi tænkt os at lave en Ask Me, og vi har fået nogle spørgsmål, som vi gerne vil besvare. Jeres højt elskede søskende. Jeg har en storesøster, og jeg snakker ikke sådan rigtig meget med hende, fordi at hun er flyttet hjemmefra, og hun bor i Silkeborg, og hun har sådan meget travlt, så hende snakker jeg ikke så meget med lige for tiden. Men ja. Og jeg har en storebror og en lille søster, og min storebror han er også flyttet hjemmefra. Ham snakker jeg heller ikke sådan sygt meget med, når vi nu er sammen og sådan noget, og han er hjemme hos os, og vi er hjemme med ham og sådan noget, så snakker jeg med hende. Og jeg har min søster, hun bor stadig hjemme, så hende snakker jeg med hver dag. Jeg elsker dem begge så meget. Hvordan mødte I hinanden? I børnehave. Da vi var 3 år gamle. Vi har været bedste veninder lige siden. Har I nogensinde været så sure på hinanden, at I ikke har kunnet tåle at snakke med hinanden i mindst 1 uge? Nej, det har vi ikke. Det sker jo selvfølgelig, at man bliver sure på hinanden nogle gange, men det har nok aldrig været mere end højst en dag. Kenneth spørger, hvordan fungerer offside-reglen? En spiller er i offside-position, hvis han er nærmere modspillerens mållinje end både bolden og næst sidste modspil. Google. Livret. Pizza. Jeg har ret svært ved at beslutte mig. Jeg har sådan mange ting. Jeg har også sådan pizza, spaghetti carbonara. Jeg kan godt lide mad. Alt der er i mad. Og I til sport? Ikke lige nu. Nej, heller ikke. Jeg træner. Jeg laver ikke en skid. Yndlingssanger. Altså, jeg kan rigtig godt lide One Direction. Men jeg kan også lide alt muligt. Jeg elsker Ed Sheeran. Sheeran. Ja, Sheeran. Han er virkelig god, og jeg elsker ham virkelig meget. Jeg kan rigtig godt lide Justin Bieber. Jeg kan selvfølgelig også godt lide mange andre ud over ham. For eksempel Demi Lovato. Det synes jeg er rigtig sej af hendes musik. Hvis du mødte en alien, hvad ville du så gøre? Og jeg ville tænke, what the fuck er løb? Stå og skrige. Ville I spise noget klamt for fansene? Det kommer ind på hvor klamt. Kan I lide badeænder? Jeg er ikke noget bud. Jeg elsker dem virkelig meget. Yndlingsdyr. Okay, næste. Afhængig. Hvilken farve vil I helst have på jeres trøje? Pink eller lyseblå? Lyseblå. Pink. Stjernetegn. Jeg er løve. Og jeg er skorpion. Spiller I computerspil og hvilke? Jeg spiller ikke så meget lige nu, men der var en gang, hvor jeg sådan spillede meget sådan Call of Duty og Battlefield, noget der hedder Guild Wars, Sims. Ja, Sims. Og jeg har et liv nu. Vi børn i min familie, vi er næsten alle sammen sådan nørder. Så jeg spiller også League of Legends. Jeg gik i 10. Jeg var på medieholdet, og der spillede vi også Counter-Strike og sådan noget. Hvad gør I, hvis I har glemt at lave lektier? Lektier, hvad er det? Nå, det er noget jeg ikke. Hvem kan I bedst lide? Rap eller rup? Hey, når det ikke. Det er alle 3. Hvad er den bedste ting, der er sket for jer i jeres liv? Prøv at lave det, jeg kom på efterskole. At jeg er glad og har mad og vand og et sted at bo. Jeg har det godt. Det ved jeg sgu ikke rigtigt. Jeg kan ikke det. Der kom sådan en kæmpe røgsky. Så jeg kom sammen med min kæreste. Vi har været sammen i sådan 2,5 år. Så da jeg blev optaget på gymnasiet. Jeg starter efter sommerferien. Jeg er virkelig spændt, men jeg er også pisse nervøs. Hvad ville I helst spille? Amnesia eller Slender? Jeg vil sige, Amnesia det er fedeste spil, men det er meget langtrunt. Slender det er sådan noget sådan kort nede, hvor du kan prøve igen og igen, uden at det er sådan det er kedeligt de første 2 gange. Nej, jeg ved det ikke. Jeg vil ikke sige nogen af dem, for jeg hader at gyse og spil. Jeg bliver så bange, var sådan inden spillet er gået i gang, så sidder jeg allerede sådan, oh my god, nej. Men hvis jeg skal vælge, så jeg ved ikke, hvad for en af dem jeg vil tage. Kunne I lave en video om det spil, I vælger? Nej! Vi har snakket om det, og vi har valgt at spille Slender. For det første, fordi, som Sofia siger, at Amnesia er langtrukken. Sofia ikke har Amnesia, og det har jeg heller ikke. Så Jeg har det faktisk. Jeg har det, men vi spiller Slender. Og den video, den laver vi senere, så den skal nok også komme ind på et tidspunkt. Så ja, det er godt. Tror I på spøgelser? Jeg tror, at der er mere mellem himmel og jord, end man lige regner med. Det lyder mega underligt der, men jeg har sådan oplevet sådan nogle situationer, hvor man tænker, wow, hvad var det og sådan noget. Så jeg tror, at der er mere, end man lige sådan går tro. Jeg tror ikke på spøgelser, men sådan noget som ånder. Spøgelser og ånder er ikke sådan helt det samme. Ikke sådan direkte på spøgelser, men andre ting. Hvad bruger I jeres frikvarter på? Jeg har ikke frikvarter. Hvad brugte du den så på i? At være inde på, fordi der ikke var nogen, der gad med ud og ned og købe en lort. Vi sad bare indenfor og snakkede.
Og det samme gjorde vi også i 10. Jeg gjorde i hvert fald. Divi eller oppe i bageren. Vi var næsten indenfor hele tiden. Hvor ville I helst møde en kendt person? Sådan et sted, hvor der ikke er særlig mange mennesker, fordi ville alle bare sådan, oh my god. Så ville jeg måske engang få en chance for at sådan, få i kontakt med en person. Jeg vil sige, det kommer an på, hvem det er. Det er Justin Bieber. Sing. Det var meget direkte. Sådan et sted, hvor der ikke er mange mennesker, fordi det er sådan, uanset hvor han går, så oh my god, Justin Bieber! Yes, det Hailey karameller. Ja. Ja. Kan I vinde snørbånd? Ja. Ja. Yndlingsfag. Musik. Engelsk. Kan I lide Ice-T? Ja. Ja. Vil I helst være Spider-Man eller Batman? Altså. Nu har jeg jo været ved efterskole, og min matematiklærer, Thomas, hvis jeg ikke sagde Batman, så ville Thomas slå mig, fordi han er kæmpe fan af Batman. Og efter jeg har hørt ham snakke om det, og sådan, så kan jeg faktisk godt lide Batman. Og Spider-Man, han er bare sådan en edderkop, som bare skal dø, mens Batman er fucking nice. Og så sidder jeg her fuldstændig anderledes, for jeg har ikke set Batman. Jeg har set The Amazing Spider-Man. Og jeg vil sige, nu er jeg godt nok meget sådan, jeg hader edderkopper, de er så klamme, men Spider-Man, han er ikke klam. Jeg vil helst være Spider-Man. Spider-Woman. Sidste spørgsmål. Yndlingsdyr. Vandrende pind. Og det er ikke for sjov. Delfin. Tak fordi I så med i den her afsnit, og hvis I kunne lide den, så smid et like nedenunder og skriv en kommentar. Hvis I har nogle idéer til nogle videoer, vi kunne lave.